Velkommen til den her video, hvor vi skal snakke om tyndlagskromatografi. Vi starter med at snakke lidt generelt om kromatografi, så specifikt om tyndlagskromatografi. Så ser vi lidt på løbevæsker og TLC-plader, hvordan man gør det her i praksis, og lidt om RF-værdier og fremkaldelse. Kromatografi sådan helt generelt, det er en metode, hvor man adskiller nogle stoffer, der er i en blanding, på baggrund af den polaritet, de forskellige stoffer har, og i lidt mindre grad også den størrelse, som de forskellige stoffer har. Hvis vi tager et eksempel, så kunne det være det her, hvor jeg har tegnet ligesom tre forskellige prikker, der symboliserer tre forskellige stoffer, og de er altså i en blanding, så de ligger mixet sammen på en eller anden måde. Og hver stof vil selvfølgelig, fordi at det er forskellige stoffer, have forskellige polariteter. Og det vi så skal forestille os, det er, at nu vil vi gerne adskille de her stoffer, vi ligesom at trække dem hen over et bestemt stof, som man kalder den stationære fase, som ligesom er en, der er fast. Og den kan de så binde sig til i forskellige omfang, selvfølgelig fordi de har forskellige polariteter, og den her stationære fase selvfølgelig også vil have en eller anden bestemt polaritet. Og til at trække stofferne sådan over den her stationære fase, så vil vi, man kan sige, bruge det, der hedder en mobilfase. Og det er altså bare en, der bevæger sig, og igen så kan man sige, at de her tre forskellige stoffer, de kan selvfølgelig bindes til den her mobile fase i lidt forskellig omfang, fordi den også har en eller anden bestemt polaritet. Så, vi kunne have en fast fase her, altså en stationær fase, og så en mobil fase, hvor vi ligesom trækker stofferne igennem. Så, vi introducerer den mobile fase, og så begynder stofferne ligesom at følge med den, mens den bliver trukket hen over den stationære fase, således her. Og det, der selvfølgelig så skulle være pointen, når man kommer frem her til sidst, det er, at man kan se, at det blå stof her, det er tydeligvis sådan mest opløseligt, eller binder sig bedst til den mobile fase, for det er blevet trukket længst af den, mens det røde her, det er tydeligvis på en eller anden måde hænger bedre fast i den stationære fase, og mindre, man kan sige, godt i den mobile, og det gule sådan ligesom midt imellem. Så det vil sige, det er altså noget med deres polaritet at gøre, så hvis vi nu siger, at den her mobile fase, den var upolær, så kunne man sige, så er det blå stof her nok også det mest upolære af de tre, vi har med i. Så det var lidt generelt om kromatografi. Det vi skal kigge på nu, det er selvfølgelig, at den her kromatografi som generel metode, den kan bruges til mange forskellige ting. Man kan både lave kvalitativ analyse med den, eller kvantitativ analyse, og man kan også lave separation, altså bare at skille stofferne ad i forskellige komponenter. Og man kan sige, at alt afhængig af, hvad man ønsker, så vælger man selvfølgelig en kromatografik type, der passer til det. Det vi skal kigge specifikt på i dag, det er, hvis vi gerne vil lave en kvalitativ test af nogle stoffer, så kan man bruge den analysemetode, der hedder tyndlagskromatografi, som altså forkortes TLC. Og TLC fungerer på den måde, at man gerne vil identificere, hvorfor nogle stoffer man kunne have i en blanding. Så ligesom før med de her tre forskellige farvede prikker, så vil det altså bare svare til at finde ud af at kende, om der er et bestemt stof i en bestemt prøve. Det man gør, det er, at man drypper blandingen, man har på en TLC-plade. Den ser typisk sådan her ud. Og så bruger man ligesom den som den stationære fase. Så sætter man TLC-pladen ned i et kar, hvor der er en væske, som man kalder løbevæsken, og det er altså den, som er den mobile fase. Og ideen er så, at den ligesom vil blive trukket op i den her TLC-plade, og så vil stofferne, alt afhængig af hvor godt de ligesom kan mixes med enten plade eller væske, hænge fast eller løbe højt op. Et eksempel på, hvordan man bruger TLC, det kunne være, hvis man gerne vil påvise, hvorfor nogle farvestoffer der er i et blad. Så man kunne gøre det, at man tog noget koncentrat fra et eller andet blad, altså moste et blad, og så opsamlede den væske, der ligesom var fra, hvor de farvestoffer, der også ville være i, de ligesom ville ligge, og det kunne man så sætte på sådan en TLC-plade som her. Og så kunne man tage nogle farvestoffer, som typisk findes i blade og frugter og grønt, og så kunne man sætte prøver af dem på pladen også. Det vil sige, at dem her, dem ved man ligesom, hvad er, men så koncentrat er ligesom det, man analyserer. Så har man en væske, der trækker op, og man kan sige, at væskefronten, det er ligesom der, hvor langt at væsken har løbet. Så hvis man starter den i bunden, så kører den altså op, rammer stofferne, og så begynder de at ligesom blive trukket op, alt afhængig af, hvor godt de mixer sig med den her løbevæske, der er i. Og hvis man kigger her, så kan man jo se, at det teststof, vi havde her, koncentratet fra bladet, har nu delt sig i tre forskellige stoffer. Og det, man kan bruge, at den har delt sig i tre forskellige stoffer, er selvfølgelig at sige, at der er tre forskellige i, men når man laver testen sammen med nogle kendte stoffer, som vi har herover, så kan man se, at den er altså sat sig en plet, der har samme farve og løber præcis så langt som klorofylen. Den har også sat sig en plet, der løber præcis så langt og har samme farve som luteinen. Og der er også en plet her, der indeholder, eller som er beta-karoten, eller løber lige så langt og har samme farve som beta-karoten. Mens den her betanin for eksempel, der er ikke nogen plet, der hverken har den samme løbelængde som betaninen og heller ikke den samme farve. Så på den måde kan man faktisk konkludere, at der i det her blad må være de her tre farvestoffer, altså klorofylet, beta-karoten og lutein.
Jeg har også været i laboratoriet for at vise, hvordan man i praksis kan lave en TLC-test. Det man starter med, det er at tegne stregen, hvorpå man vil sætte sine prøver. Og hvis man ikke arbejder med nogle meget tydelige farver, så kan det også godt være en god idé at markere, hvorhen man skal sætte sine pletter. Når man gør det her, så skal man være opmærksom på, at man kun kan gøre det med en blyant, og man ikke må trykke alt for hårdt, sådan så man skraber den stationære fase af, der hvor man tegner. I forsøget her, der skal vi vise, hvordan forskellige blækfarver er sammensat af forskellige farvestoffer. Når pladen er færdig, så sætter man den ned i karret, hvor der allerede er hældt lidt af løbevæsken. Bemærk her, at det er meget vigtigt, at væsken skal starte med at være under den streg, hvor man har sat sine pletter på. Efter noget tid, så har væskefonten trukket sig tilpas langt op på TLC-pladen, og man skal huske at tage pladen ud, før at væskefronten når helt til toppen af TLC-pladen. Når pladen så er tør, så kan man begynde at kigge nærmere på den. I det her tilfælde, så kan man først bemærke, at det ikke er alle farver, der er blevet trukket som meget fine pletter, men der er mange af farverne, der har nogle ret lange haler og er udtværet. Det er sådan set ikke særlig godt. Og hvis man skulle undersøge det her mere præcis, så ville det nok være nødvendigt enten at prøve at finde en anden løbevæske, der var bedre, eller måske i ovenikøbet gøre sådan, så man lavede flere TLC-tests, hvor man skiftede løbevæskerne i de forskellige tests. Men under alle omstændigheder, så er det tydeligt, at der her findes et pinkt farvestof i både den pink og den brune og den sorte og den orange pind. Der findes en mørkeblå farve i den mørkeblå pind og den sorte pind, og i den lyseblå findes der også en blå farve, men jeg synes her, at det ser ud som om, at det er en lidt anden farve, der også ligger marginalt lavere på TLC-pladen, hvilket godt kunne indikere, at det måske var en anden blå farve end den mørkeblå. I den gule, orange og lysegrønne pind findes så tydeligvis også en gul farve, som her er blevet trukket meget langt ud og har en meget lang hale. Og i den brune og den lysegrønne pind kan man se, at der findes en mørkgrøn farve. Derudover så kan man også godt se, at der findes flere farver i den brune og sorte pind. Men på TLC-pladen her flyder de altså meget sammen eller bliver trukket meget ud, så det er ret svært at afgøre, hvorfor nogen der nu skulle være. Det var det. Lad os vende tilbage til teorien. Hvis man nu godt vil sammenligne de resultater, man har i en TLC-test med nogle andre, der har lavet den samme test, så kan det være svært, fordi at der kan være forskel på, hvornår man har taget pladen op, og dermed hvor langt at både prikkerne har bevæget sig, men også hvor langt væskefronten har bevæget sig. Men hvis man i stedet for bare at sammenligne absolut, hvor langt de er løbet, så sammenligner sådan forholdet mellem, hvor langt at prikkerne og væskefronten er løbet, så kan man godt lave en sammenligning, hvis man har lavet den med den samme løbevæske og på den samme plade. Hvis man gør det, så kalder man det, at man måler for retardationsfaktoren, og det siger man nærmest aldrig, man kalder det bare for RF-værdien. Så det vil sige, at vi forestiller os, at vi har en plade, eksempelvis den vi havde lige før også, hvor vi har nogle stoffer, der er løbet nogle bestemte længder. Så kan man tage, når pladen er tør, og måle, hvor langt der er fra startpunktet hen til der, hvor at prikkerne er løbet, og man kan måle, hvor langt der er hen til væskefronten. Det vil sige, at det er ligesom den afstand, man måler, hvor langt har pletten rejst, og hvor langt har væsken rejst. Så hvis man gør det for den her, så kan man se, at for det grønne stof, den løber ligesom 1,6 cm, så det er det, man skriver her i tælleren. Og man kan se, at væskefronten den bevæger sig 8,3 cm, så det skriver man i nævneren. Og det kan man også gøre for de to andre. Det er selvfølgelig lige langt, som væskefronten har bevæget sig. Det eneste, der har varieret, det er jo bare, hvor langt der pletten har bevæget sig. Og så får man sådan et tal, der altid ligger mellem 0 og 1. Og det kan man sige, det er lidt det samme som at sige, hvor langt at prikken har løbet sådan procentvis opad her, hvis man ligesom ganget med 100%. Ikke? Og på den måde kan man altså lave nogle sammenligninger. Det er dog ikke altid, at det er sådan, at de her pletter er til at se. Man kan jo godt arbejde med stoffer, som ikke har nogen farve. Og i de tilfælde, der kan man tit bruge nogle forskellige indikatorer til ligesom at få vist, hvorhen pletterne de er. Nogle af de mest almindelige, det er, at man kan bruge UV-lys. Mange stoffer, de absorberer eller reflekterer nogle forskellige bølgelængder af lys. Og hvis man bruger UV, så kan man ligesom få lidt flere spil rent længdemæssigt i bølgelængde. Man kan også specifikt bruge nogle stoffer, man ligesom putter på pladen. Der kan man selvfølgelig bruge ninhydrin til aminosyre, diod til alkener og alkyner, eller jern-3-opløsninger til at teste fenoler. Så et eksempel på det her, det er for eksempel, her har jeg en TLC-plade, hvor der er lyst UV-lys på, og så tager man et billede af den mens, og der er man ligesom startet her til venstre, og så er væsken løbet op til højre, så man kan sige, at væskefronten den er heroppe. Og der kan man se, at TLC-pladen den har sådan set allerede sådan en fluorescerende grøn farve, og når der så er væske på, så har den en anden farve, og så de steder, hvor der er prikker, der kan man se, der får man ligesom også nogle tydeligere farver. Og man kan se, at de to stoffer her er salicylsyre her, og acetylsalicylsyre. Man kan også se, at udover de løber forskellige længder, så har de også forskellige farver, når de bliver puttet under UV-lys. Og de er ellers normalt begge to helt hvide stoffer, der i opløsninger er helt gennemsigtige. Og det var det, jeg havde at sige i dag. Hvis man vil se mere, så kan man tjekke videoer ud inde på kanalen. Der er både teorivideoer
og også forsøgsvideoer.